Jeg hedder Gorm Spogbæk og er billedkunstner. Og jeg er med i projektet Kunstnermødet i Vendsyssel, en af vendelboerne. Og jeg har så valgt at arbejde i sten. Jeg er billedkunstner, har været bredt rundt i faget udsmykning, maleri, skulptur, en lidt smule videofilm, altså, og også de sidste år har det mest været også undervisning og kuratering. Jeg laver mange udstillinger og mange kunstformidlingsaktiviteter, som også er en gammel del af faget. Og i de sidste åringer har jeg meget arbejdet med store træsnit, mest fordi det er billigt og effektivt, at jeg kan komme til at lave store ting, som jeg ellers ikke ville kunne, hvis det var i andre medier, og at det er nemt at transportere effektivt. Man kan have en hel udstilling over skulderen eller med i en flyver, og sætte det op og pakke det sammen igen og tage med tilbage igen. Og også fordi, og det er så fælles for både stentryk, som jeg laver her, og så træsnit, det er, at det er fundamentale kommunikationsmidler. Altså træsnittet startede det moderne kommunikationssamfund med bogtrykkerkunsten. Altså hvor den viden, der var løs i Padua, kunne diskuteres i Trondheim året efter med en hurtighed, som var fuldkommen uset i kommunikation. Og det er jo så parallelt til det, vi ser i dag. Altså det brud i hurtighed, men hvor jeg ligesom så stod der, og enten skulle jeg ind med de nyeste maskiner, og der var altså rigtig mange mennesker, der var meget bedre til det, end jeg var. Alt det der tekniske, ikke? Men, eller også kunne man gå den anden vej, og så søge det fuldkommen fundamentalt kommunikation med til at få viden ud. Og det er jo også den måde, jeg ser stentryk, altså gammeldags litografi på. Altså det er jo opfundet, fordi at der var en komponist, som havde nogle noder, han ikke kunne få trykt. Der var ingen penge til det. Og så opfandt han simpelthen litografiet at trykke på sten, så han kunne få sine ting ud. Og det er jo hele grundlaget for den måde, vi trykker aviser, bøger, reklametryksager på. Det er, at Senfeldt, han fandt ud af at trykke på en sten der i slutningen af 1700-tallet. Og der har jeg jo så valgt som tema, altså som motiv, at bruge det til at kommunikere uformidlet viden ud. Altså, jeg har faktisk det meste af mit liv været interesseret i den folkelige kultur, eller de ting, der er decentralt ud i landskabet. Ikke? Altså man taler meget om Noma, altså nordisk mad. Ikke? Altså, jeg vil godt sige, at jeg har været interesseret i Noku, altså nordisk kunst. Altså på den måde, at det har interesseret mig, det spil, der ligger i den der lokale billedverden. Ikke? Ligesom når jeg kommer til Spanien, ikke? Så det er jo interessant at se, er jo den lokale farve og tradition, der ligger der. Jeg synes jo også, at det, der er interessant altså det, jeg synes, har interesseret mig for at undersøge, har været den der lokale kunst. Og også fordi den er relativt overset og ukendt. Og så lige i den periode her er man i gang med at genrestaurere kalkmaleriet i Trondlund Kirke. Det er 4 kilometer fra, hvor jeg bor. Og der fik jeg så lov til at komme op på stilladset. Og der har jeg så siddet og lavet farvesepareret. Altså lavet tegninger, som fortalte en enkelt farve i mit stentryk. Et motiv. En tungerækkende figur.
Og så bliver jeg så stillet det spørgsmål, hvorfor man laver en tungregnefigur. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke fået nogen rigtig god forklaring på, hvorfor de der tungregnefigur, men fakta er, at de er der. Både i den romanske granit tilbage i 1200-tallet, og op i det 14. og det 15. århundrede i kirkernes kalkmalerier. Og det fortsætter jo op i renæssancen, altså på Jens Bangs Stenhus har du også de der tungregnefigurer. Og altså de forklaringer, jeg ligesom set, har karakter efter rationaliseringer. Men grundlæggende er det jo er de forkerte billeder, og jeg har jo altid interesseret mig for de forkerte billeder, fordi altså, Poul Henningsen, han siger, at god smag altid er dårlig, og jeg synes, at hvis man kigger på kunsthistorien, så har den ofte fundet sin udvikling netop ved at tage de ting, som har været skåret ud af kunsthistorien. Og der har et af de temaer jo så været at kigge på de der i gamle dage kaldte man vulgære figurer, ikke? Og vulgært betyder folkelige figurer, ikke? Altså grundlæggende så mener jeg jo altid, at man skal rykke på de medier, man laver. Altså det er det der Lars von Trier laver den der letfilm med de 7 benspænd, ikke? Der laver han nogle benspænd, fordi der skal være nogle besværligheder, så man kan rykke på materialet, ikke? Og der skal være et element af eksperiment i det, ikke? Og det er jo sværere, når man har så gennem arbejdet og gennemforsket medier, som træsnit er, som jeg har haft meget med at gøre. Og også med hensyn til stentryk. Og så har jeg så lagt et projekt ind, hvor vi skifter farverne. Og det går jo, det er ikke sådan let helt at gå ind og gøre, fordi der ligger det der tradition med, at stentryk er en reproduktionsmetode, hvor de skal være ens. Men nej, det skal ikke være ens. Altså når vi står og håndtrykker dem, så kan vi jo variere dem i farven. Altså hvis du skal have nogle ens ting, så kan du trykke din maskine og trykke på en knap, så kommer 10.000 ud, der er helt ens. Og så når vi så har 4 sten, hvor hver sten er varieret i en farveskala, ikke? Og at så en sten mere med, at så får du nogle forskellige farvevarianter, hvor vi jo så kan stille på hvor gennemsigtig farven er, hvor tyk lag der er på, og så de blandinger, der kommer. Og så har diskussionen jo været, at jamen så kan man jo ikke nummerere dem. Jo, man kan nummerere dem, fordi det er min idé, at de der ting skal skifte. Altså at i farven. At jeg får en levende proces, og helt grundlæggende mener jeg jo, at hvis billedkunst skal have en mening, så skal det jo være en proces. Og også at man ligesom skal udfordre mediet, ikke? Og det skal guderne vide, at det er meget svært at gøre med et medie som stentryk, som er så gennemarbejdet, og hvor der er så mange store kunstnere, fremragende kunstnere, som har lavet nogle fantastiske ting. Og der har jeg så valgt at være en uartig dreng i klassen, der går ind og laver nogle tryk, der er forskellige, som alle sammen er forskellige. Men det kan du jo. Det er en mulighed i stentryk, som ikke er med en offset-maskine eller en automat, der printer ud. Så det bliver forskellige tryk. Og det ligger jo så nede i den der, med de der jordfarver. Altså, det kunne egentlig også være lokalfarver, fordi de der jordfarver er jo ofte lokalt bestemt, ikke? At de gamle dage, når man kalkede bygningerne, så var de jo farver og malede træværket, ikke? Så var det jo ud fra nogle pigmenter, der lå i jorden lige ude foran, så husene blev forskellige farven. Og det kunne også godt have været, men så langt er jeg altså ikke kørt ud. Har du lagt flere op? Men her er det jo så meningen, at der skal lægges en rød ind her, ikke? Der bliver så en blandingsfarve herinde omkring også. De her op kommer til at skifte karakter, altså de der, når næste farve bliver lagt på. Og det bliver så varme farver, altså det der er jo brune farver, altså selvom de ser meget røde ud, nu er det altså jordfarve.
Og der er jo sådan en tekst af Degas, som jeg holder meget af. Nu kan jeg ikke huske den præcis, men han nævner en af de der jordfarver, at man skal kunne bruge den og få den til at lyse som rød. Og det gælder jo også for de der største malere, eller store malere, jeg holder meget af, Tintoretto og Titian, og det kan jeg selvfølgelig ikke. At det er jo, at rød er jo ikke noget, man går hen i en butik og hiver ned. Altså rød er jo noget, man skaber ved at sætte det sammen med noget andet, som får det til at lyse rødt. Og det kan man så sige er et håndværk, der er forsvundet, fordi at bare på Pastelejers tid, der var det jo sådan, at der var en meget stor prisforskel på de rene røde og så jordfarven. Og det gjorde jo så, at Lejer, han maler typisk i de der umbre og jordfarver, også når han laver rød. Og der er nogle utrolig røde billeder, og når man kigger på det, så er det nogle billige jordfarver, han har brugt. Altså, hvor i dag er pigmenterne ikke dyre i forhold til arbejdsløn og sådan noget. Så farver koster stort set det samme, hvor der bare for en generation siden var en kæmpe forskel. Og der kan man, og i gamle dage jo ekstrem forskel. Og der kan man så se, hvordan at de der store kolorister og malere, de ligesom bruger en jordfarveskala, ikke? Og det er jo det vi er inde og gøre nu, ikke? Og så brækker vi det hele op i morgen sandsynligvis ved at klaske en rød indover.